Så, hej alle derude, der kigger med. Det her, det er en lille roomtur. Her kan I se døren til mit værelse. Lige der. Ja, jeg vil vise mit rum. Bare fordi, det er til min nye kanal, det her, der hedder epicmain.dk. Gå ind og tjek den ud. Nu ser jeg selvfølgelig videoen fra den, så ja, alligevel gå ind og tjek den ud. Og hvis I vil, så subscribe. Godt, lad os komme ind. Nå, gå ind i min dør. Kom herind. Lille bordsværelse. Kom herind. Så fat i døren, så jeg åbner. Kan man se. Alt muligt. Hold da kæft. Det ligger et eller andet lort der. Shit. Så lukker jeg lige døren igen. Godt. Det er, jeg er stor fodboldfan. Kan I se min Chamak. Barcelona. Daniel Sturridge. Kan I se. Jeg er selv, vil jeg sige, jeg er ret god til fodbold. Jeg har gået til fodbold i 5 år. Det er en af mine vokaler for ligaen. Og jeg ved ikke, om I kan se det, men årets spiller U10-drenge 2012 står der. Ligger der noget kabler, tallerken. Heroppe der er en pokal, den vandt vi for 2 uger siden. Ja, det var dejligt. Så har jeg min borgenkugle, eller baggage. Har jeg min, reol, så har jeg min sofa, så man kan vise min sportstaske, eller noget, eller så. Herovre har min skab. Mit skab med alle mine ting. Og der er selvfølgelig Barcelona, for jeg er kæmpe Barcelona-fan. Og så her har vi min PlayStation 3. Der kommer også snart, der kommer snart en PlayStation 4. Og en Xbox One. Og 720, jeg ved ikke helt, hvad jeg kigger så meget på Xbox. Men jeg tror, jeg overvejer at købe en Xbox 360. Og så købe Ghost til den. Så har jeg min skærm her. Jeg skal lige se min skærm. Det er den var skærm, jeg ved ikke hvor mange tommer det er. En eller anden jeg fik af min bedstemor og bedstefar. Så har jeg 2. Den ene PlayStation controller, den kommer til at smadre, fordi jeg blev kraftigt så sur over at tabe i FIFA. Så det kan jeg lige se herom. Den kaster jeg mod væggen. Kan I se der? Kaster jeg mod væggen, og så flækket inden af den. Jeg blev seriøst så kraftedme sur. Den var så heldig. Nå. Der er HDMI-kabler, jeg har ikke sat den til her. Der er en skraldespand, ja. Så har vi, jeg har sat den her for, fordi jeg har tastatur. Jeg har ikke nogen stationer. Men grund til, at jeg har det her lige nu, tastatur og sådan noget, det er fordi, og deroppe, det er fordi, at jeg sparer sammen til en stationær, det er jeg i gang med lige nu. Og nede har vi alle mine ledninger i en stor kasse, stor fed kasse. En stol. Normal stol. Gamerstol. Min computer. MSI GE620DX. Specsene her. Ja. Og det er en Intel Core i5 Nvidia, Intel Core i5 Windows 7, MSI. Kan I se? Jeg kan lige se mit spil på Steam. Det er de spil, jeg har lige nu. Der er så multiplayer, Blacklight, det skulle I gøre sådan en quick. Du kan huske at tale lidt højt, ikke? Det er mit spil, ja. Ikke kunne høre det. Det kan du se. Jeg kan selvfølgelig godt se det, ikke? En lille bitte, de små kabler. iPhone-kabler til computeren og alt muligt lort. Så er der det her. Ja, og så min mus. Wasted Dead er der. Eller det kommer snart en review af den. Siltøs musmål. Jeg ved godt, der er kommet lidt sådan kakao på og sådan noget. Men ja. Og mit tastatur. Microsoft design, men jeg ved ikke, om jeg stadig har kassen. Kan jeg lige kigge? Nej, det havde jeg ikke. Ja, mit nye tastatur, eller ikke nye, jeg fik det for en måned siden. Rigtig dejligt lækkert, men hvis I vil købe det, så skal I lige huske, at I kan se, der er ikke A, Ø og Å på. Og så når jeg skal bruge A, Ø og Å, så går jeg herop på min computer, og så trykker
Og jeg vil ikke... Jo, det er selvfølgelig rigtig god computer, men ikke lige så god, som den koster. Jeg fik den for et år siden. Der kostede den 6.000. 6.000 til 7.000, det er omkring der. Jeg tror nu, den koster 5.000. Men altså, når man virkelig spiller, så larmer den, og dens grafikkort den er ikke ret god. Så anbefal, hvis du vil, ligesom jeg gør, når jeg får sparet op, og selv bygge din egen stationær, fordi så sparer du virkelig en masse penge. Og jeg har stillet den op på det her, for at jeg kan få min... Ja, det kan ikke se blæser til at køre mere, fordi altså, hvis den går imod bordet, så kommer der ikke så meget luft, så den får mest mulig tid. Altså, Microsoft Sidewinder keyboard. Ja. Det var det. Tag den her ud. Du skal sætte lige her. Ja. Her. Mit SteelSeries Siberia. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Et eller andet V3. Eller... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det fik jeg til jul. Ja. Den her, den fik jeg i GameStop. GameStops egen PlayStation 3 controller. Ja. Og Messi, selvfølgelig. Bentner. Ja, han er vist stadig i fængsel. Så ja. Eller ikke i fængsel. Han må ikke spille fodbold. Han er ikke i fængsel, men han må ikke spille fodbold i et halvt år. Nå, men ja, så er min Europa-kort, og det var faktisk det. Og så har jeg også en hems derovre, pisse gammel fjernsyn, hvis I kan se det. Jeg bruger ikke til en skid, men jeg har aldrig nogensinde deroppe. Så YouTube. Ikke YouTube. Dem der ser med, vi ses, hej.